Hej alle sammen, og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det fredag, og jeg har lige dækket frokostbord, for om det kommer vores datter Simone og vores lille barnebarn Ellie på 4,5 måned. Så det bliver så dejligt at se Ellie igen. Der sker så meget for hver uge med sådan en lille pige. Så men lad os ikke glemme hyggen, vi starter med at vende kalenderen. Hvad er det? Fredag. Fredag den 16. september i dag, og det er jo min yndlingsdag på hele ugen, når det er fredag. Det er simpelthen den bedste dag på ugen. Så kommer pigerne hjem, og så skal vi rigtig hygge, og så er vi weekend sammen. Og tusind tak for alle jer, der så videoen i går med min julemandens knapper, som totalt mislykkes. Ja, det er næsten pinligt. Og så skete der faktisk det, at Thomas han sagde, skal jeg prøve at bage den efter samme opskrift? Så kan vi se, hvordan det kommer til at gå. Fordi vi vil gerne finde ud af fejlen, hvad der var sket, siden det gik helt galt for mig at bage de her julemandens knapper. Og det klip, det kan I se lige her. Som I nok kan huske, så hvis jeg har set tidligere video, så har jeg jo lavet julemandens knapper i dag, som endte helt galt. I hvert fald, hvis ikke I har set den video, så skulle I tage og se den. Fordi at, jeg var meget optimistisk i starten, men det endte ikke så godt. Men nu har Thomas prøvet at lave det efter den samme opskrift, for at vi skulle prøve at finde ud af fejlen. Og nu skal jeg se, hvordan Thomas' julemandens knapper kom til at se ud. Dem har jeg placeret herinde, fordi jeg er simpelthen så fine. Sådan her kom Thomas' julemandens knapper til at se ud, lige som mine også skulle have set ud. De er helt perfekte, skat. Tak. Og de smager som en drøm. Så godt. Og Thomas har mener at fundet fejlen, fordi vi har puttet stort set de samme ingredienser i. Ja, der er fuldstændig det samme. Det er den samme opskrift. Men du mener, at fejlen er, at jeg har smeltet smøret, og du ikke har smeltet smøret. Jeg er helt sikker på, at der er sket et eller andet med smøret, da du har smeltet det. For jeg har ikke smeltet smøret. Men tænk, at det kan gøre så stor en forskel, at det splatter sådan ud på grund af det. Ja. Det havde jeg ikke troet, men jeg er glad for, at vi har fundet fejlen. Ja, så det var bare at hælde smøret ned i i melen og flormelisen, og så bare ælte, du ved, med fingrene. Ligesom crumble dig. Ja, og ikke smelte først. Tænk bare, at det kan ske, fordi man lige smelter smør, og det skal jeg i hvert fald lade være med. Ja. Men det endte godt, og det smager fantastisk, og børnene er glade. I kan også lige se ud i køkkenet. Og Thomas har fået noget mere ud her. Åh, men Thomas, de er simpelthen, du er lige sådan nogen, jeg ville have bagt. Ja, det var da godt. Ser perfekt ud. Så kan vi hygge os med dem. Ja, men jeg er også glad for, at vi ligesom fandt ud af, hvad der var gået galt for mig. Ja. For jeg synes, det var ærgerligt, at det gik galt. Du ved, man tænker, hvad har jeg gjort galt, ikke? Jo, man bruger også en masse tid på det, ikke? Så... Jo, og så kan jeg altid prøve at bage dem en anden gang, hvis jeg tør. Hvis du tør, ja. Det er lige det. Ja, I kan godt se, vi troede jo, det var margarinens skyld, at jeg havde smeltet margarinen, og det var derfor, de blev så flydende julemandens knapper. Men det viser faktisk, at der var en sød følger, der havde skrevet til mig på vores mail, og der var en masse søde følger, der har kommenteret under kommentar på YouTube, at det simpelthen handlede om, at jeg havde set forkert. Jeg havde puttet 500 milligram, tror jeg det var, eller 500 deciliter, jeg kan ikke huske, hvad det var. 500 gram flormelis i stedet for 50 gram flormelis. Og der er jo stor forskel, om man putter 50 gram flormelis i dejen eller 500 gram. Jeg må simpelthen tage de læsebriller på næste gang, jeg bager. Jeg kan godt se en gang med dem, at jeg ikke ser helt så godt mere, når jeg skal læse. Så jeg har også nogle læsebriller et sted, så det er bare med at få dem på næste gang. Så var der en anden ting, jeg lavede en fejl. Det tror jeg ikke, nogen af jer følger har set, men det var i hvert fald noget, Thomas opdagede. Det var, at jeg puttede syltetøj i dejen. Thomas sagde også, at det var rigtig dårligt formuleret opskriften, for det virkede som om, der skulle syltetøj i, fordi der stod bare, og syltetøj det hele skulle røre sammen. Men det skal jo syltetøj ned i hullerne, og det gjorde jeg også, men der skulle slet ikke have været syltetøj i dejen. Så to fejl, jeg lavede, var puttede 500 gram flormelis i stedet for 50 gram, og puttede syltetøj i dejen. Så jeg vil snart bage dem igen og lade være med det, og så håber jeg virkelig, at jeg kan lave lige så pæne julemandens knapper som Thomas. Nå, nok om julemandens knapper. Lige om lidt kommer Simone, så nu vil jeg lige åbne en kasse med noget, jeg har shoppet, som I også skal se. Og så skal I selvfølgelig også se Simone og Ellie, når de kommer om lidt. Jeg har været ude og shoppe noget rigtig pænt noget. Rigtig, rigtig pænt. Jeg har lige åbnet kassen lidt på forhånd her. Åh nej, nu driller den lidt.
Nu skal I bare se, hvad jeg har fået shoppet her. Fjerner lige alt det her. Så er der lige noget her. Ej. Hvor er hun sød, hende Pia. Det er en ekstra gave, hun har givet mig med. Det er ikke noget, jeg har bestilt. Hun har bare været sød og givet mig en ekstra gave med. Og jeg elsker sådan noget pynt. Ej, hvad er det fint. Dem kan man jo også drysse ud her på bladfadet, så der er lidt ekstra pynt. Og så er der en lille sød sædel med. Og nu skal I bare se, hvad jeg har købt. Og det er hernede i. Det er simpelthen så cute. Nu skal I bare se. De er så cute. Jeg har simpelthen købt de her. Rivière Maison. Og det er sådan nogle sweaters. Med en Rivière Maison sweaters inde i sådan en fyrfadsstage. Det er da for cute. Og dem har jeg altså købt to af til bordet. Det kan være, jeg kan nå at pakke moden, Simone kommer. Så kan vi lige prøve at tænde dem. Det var egentlig bare det, jeg havde shoppet. Og så havde søde Pia været sød og lægge en ekstra lille gave med. Det var sødt af hende. Men glæder mig til at prøve at tænde dem. Så kom Simone og Ellie, og jeg har pakket de lysestager ud, jeg lige har vist jer, og jeg har fortændt. De er da meget cute. Så er der sådan en Rivière Maison sweaters og lidt sne. Så det er jo meget sødt. Det er også jul, inden vi får set os om. Nu skal vi til at have lidt frokost. Toastbrød, rugbrød, tun, tomat, gurk, lidt forskellige salater. Ja, bare sådan lidt hygge. Jeg tager lige lav bestøjen ud, og så skal vi da have lidt frokost. Hun siger, at Ellie allerede har lært at trille, og hun er altså kun 4,5 måned. Og det er faktisk på ryg til mave, som er det allersværeste for babyer. Eller små børn. Ja. Ej, hvor vildt, hvis hun kan trille for. Ej. Ej, det gør hun jo, Simone. Wow, hvor er du dygtig. Ej, hvor er du dygtig, lille skatte. Mormor må jeg se dig. Mormor må jeg se dig. Kan du simpelthen trille? Hvad? Normalt? Ja, du smiler til mormor. Normalt er det jo faktisk fra mave til fra mave til ryg, fordi det er nemmest, som griner Simone. Er du mormors pige? Er du mormors pige? Hvad skal? Der sker virkelig meget, Simone. Ja, det er helt vildt. Skal mormor komme og spise dig? Skal jeg spise dig? Hun kigger noget og tænker, hvad er det for dog en kvindemenneske der? Mor siger også, skal jeg komme og datter? Skal vi komme til dig? Hvordan går det? Men det, hun kan ikke få mave til rygge nu, hvad? Nej. Nej, det kommer jo lige pludselig. Nu har hun jo fundet ud af, at ryg til mave går fint. Ja. Nu har du fundet ud af det. Hvad? Bliver hun aldrig sur, når hun ligger på maven, Simone? Jeg kan altså huske, vores blev rigtig sur, hvis de skulle ligge for længe på maven. Ja, det gør hun også. Gør hun? Ja, det gør hun. Så gad de ikke det mere. Hun gider mere nu, men i starten, hver gang hun lige trillede sig der for 14 dage siden, så blev hun sur lige snart, hun var kommet over. Så var op og vende hende hele tiden. Ja, ja. Nej, jeg synes, du er så dejlig. Jeg synes, du er så dejlig. Ej, Simone, der er altså ikke noget bedre end små børn. Nej. De går bare altid ind i godt humør. Man får så meget kærlighed. Jamen, jeg forstår lige pludselig godt, hvorfor du har fået 4 i streg. Altså ikke, at jeg skal have 4 lige nu. Nej. Ja, 4 træk, ikke? Og 2 efternøller. Ja. Ja, mamma har født 6 børn. Eh? Tror du også, din mor kommer til at føde 6 børn? Nej. Nej. Højst 3, Simone. Ja. Ja. Max. Ja. Måske 2. Åh, oh, så bliver du storsøster på et tidspunkt. Det er også dejligt. Ja, om nogle år. Ja, ja. Ja. Så kan I også lige nyde hende rigtig først. Yeah. Nu kommer han morfar. Nej, nu er hun ved at blive sur. Det kan være, at vi kan vende hende om på ryggen, og vi er småfar da. Hun kan altså vende sig fra ryg til mave, Thomas. Og det er jo det, der er allersværest, ved du. Så er det morfar. Ej, så gider det da ikke vende dig rundt, når du kan se mig. Nej, det gider du da ikke med, der er rød. Hvad er det, morfar? Kan du smile til morfar? Du skal bare klappe kage med hende. Klappe, klappe kage i morgen skal vi bage. Klappe, klappe kage i morgen skal vi bage. Ellie, det kan du godt. Jamen, den er lige ved at være der. Ja. Hun er altså ikke bange for noget. Ah, du får lige en lille smil, der. Ja. Nej, nu snakker hun til dig. Nej. Jo. High five. Ej.
Ja, hun snakker, siger hun. Jeg kan høre, hun prøver at snakke. Skulle du ikke vende rundt nu? Nej, det har hun ikke tid til. Jeg prøver at gå på. Nu ser jeg, om hun vender sig. Ja, nå ja, hvis hun kigger til siderne. Ja, lad os se. Halløj. Triller du herovre? Kommer du herovre? Hun kunne godt før. Vi har i hvert fald på video, hvor hun gjorde det før. Det kan hun sagtens. Halløj. Kom så. Halløj. Må vi se, du kan trille? Det er så typisk, at man skal vise det. Kom så. Men jeg kan bare, hun kan begge varme den ene, og hun er meget bedre til end den anden. Ja. Kom så. Hun gjorde det altså lige før. Ah, nu gør hun det. Ja, ja. Kom så. Ja, kan så. Ja, du kan godt. Altså, hun gør det hele tiden. Jeg ved det. Jeg har set, hun kan, Simone. Ja, det kan du. Kom så. Hæ? Må man bare se det? Det er så typisk, ikke? Jo. Åh, nu kommer det. Ja, nu kommer det. Woo! Nå, så vil vi hygge spise noget mad her, og nyde det smukke lyses, der er her. Så tusind tak, fordi I så med på videoen. Tak for jeres kommentar omkring julemandens knapper. Faktisk er Simone smage dem her efter maden, så det kan være, måske vi optager lidt, når hun skal smage julemandens knapper. Men tak, fordi I så med. Hej, hej, husk at abonnere og tryk på klokken.